Hvis jeg lige mangler en maske eller to et sted i mit arbejde, så kan man lave det, jeg vil kalde en anarkistisk indtagning eller en anarkistisk udtagning. Hvis det er en udtagning, så gør jeg det. Jeg laver det måske i forbindelse med en sidesøm, og så samler jeg lige længden op, sætter den på venstre pind og strikker ind bagi. Så får jeg hurtigt den maske, jeg lige mangler. Hvis nu jeg et andet sted havde en maske eller to for meget, så gør jeg det også i forbindelse med en sidesøm eller tæt på en kant. At så strikker jeg lige 2 ret sammen. Og så får jeg så det maskeantal, så det passer. Så kan man godt snyde lidt.